Hej og velkommen til. I dag der spiller vi Xing Xing Fight. Det her Sword Fight game mode. Hvor at, ja, jeg har vel prøvet før, hvor det var et svær. Nu er det så bare, at det er i kister. Det har været der en gang før, det her game mode. Men der er noget, jeg rigtig spillet så meget. Så vi tog nogle games med Bimse og Tune og Bæk. Nogle af de der, der var med i Hydras, der med Bimse for lidt tid siden. Så ja, I får nogle klip af det her. Og som altid, supporter creator kode Kønne, som I ikke kan se på min FPS. Kønne, der, nu kan I se den. Og I bare dig lige her. Hvad fanden er det her, jeg er kommet ind til? Jeg fucking bare ikke har Xing xing. Xing xing. Xing xing xing. Astronaut, du er ikke en xing xing fyr. Hvad? Det er Vimse heller ikke, så det går nok. Jeg er bare en bort. Oh, legendary pump op i 90. Ja, jeg har lavet det bedste note, der er spillet. Lego. Men hvis jeg finder et splatter, så smider jeg lort af det. Er det her guld? Er der gold only? Guld og epic. Yeah. Hvor er den henne? Den var der. Der var den! Hvad? Joink. Der er en masse værd af det her. Shit. Vi kommer. Jeg kommer. Hvor er han er bare stukket af. Han er der. Joink. Hvor er han sværm? Han er ved ham her, med sværet. Det er sværet også. Ja ja. Det er et svær ekstra. Det er mit svær. Det er... Ja ja. Kæmpe dips. Velkommen til Bimse. Hvor er han? Smadret trump, boys! Hit! Der er folk over ved... Clock Tower. Ved Clock Tower? Ja. Lige nede i det her hul. Er de ude på Clock Tower? Han spolerer mig. Ching! Au, jeg bliver da laser her. We gonna have some issues, boy! Hvad er det med ting? Han er der i hænderne. Ching! Han er der i hænderne ham der. Han er død. Han blev da gad da ikke død. Wow, så Bimse han er bare sat før på. Kan Mongo have en copyright strike for at vise jer Ching Ching? Det tror jeg sgu ikke. Jamen, man ved jo aldrig. Nej. Jeg fik vide, at bare jeg sagde et ord, så kunne det blive copyright strike. Der flyver en banan! Nej, det er godt også. Banan. Lige herover nordvest. Jamen, der står han. Flæskkamp. Han har ikke meget liv. Han er nok... Han har ikke meget liv. Han har minis. Han har minis. Oh, banano. Oh shit. Oh shit. Oh shit. Oh shit. Oh shit. Hvor fanden var den af? Nice. Jeg har fundet en bold. Jeg prøver ikke, der er nogen her. Toxic ting. Hvor er jeg her? Og så synger jeg har meget. Det er derfor, han er ah. Holy flip! Coming. Help me, mommy! Er du inde i bolden, eller? Ja. Meget hurtigere. Det er kæmpe nice. Se, de er efter mig. Sing, sing, knock. Hvor er han henne der? Sing, sing. Hey. Hvor er min bold? Hvor er min bold? Hvor er min bold? Nej, den er væk. Nej. Hvor fanden blev den af? Den er ringet. Nej, den ligger der. Ah. Jeg henter min bold. Jeg tror, du har slået den ud over mappen. Ah. Jeg kommer til at tage lidt zone damage nu. Det er lige meget. Det er der ikke nogen, der op der. Nej. Bæk, han blev ringet. Jeg har dig. Red Bæk. Red ham. Åh nej! Der er ikke med svær ovenover! Jeg kommer! Han er død! Åh! Jeg har fanget en her! Han har med... Nej! Hvor? Det var en fælde! Nej! For mig nu! Åh ja, der er for støv! En nok! En mere! Sidste over bag jer! Sidste over bag jer! Tune! Kom så tune! Yeet! Ja, tjok! Sing sing motherfucker. Hvor blev mit svær af? Mit svær igen. Mit svær. Åh, det her. Nej, jo det her. Sing. Jeg er så bange når det ser Black Knight. Jeg kan faktisk blive en scanner. Jeg troede man fik legendary ting i i chest. Hvad skal jeg gøre?
Ja, jeg fik en. Ja, det var ham der. Nej, jeg fik. Nej, jeg fik. Der er en close. Nej, lad mig dræbe ham. Åh. Oh. Lone. Toxic. Fuck you. Den ene er nok en. Det var som jeg havde gjort hvid. Og den anden er også hvid. Sådan, jeg er lidt irriterende med nogle stinks. Ham er svær, og jeg er blevet en laser. Han er low. Kæmpe diffs. Shing! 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 Ja, jeg er bare gået over lige. Jeg smadrer lige dust, hvis den ikke kan gemme sig. Ching. Jeg spliser en der. En nok. Nej, jeg faldt helt vangt ud. Kæmpe ching. What the hell? Der er en, der sidder og sveder på. Åh, oh no, kom ind. Han sidder og sveder. Fucking no. Er det måske? First! First! Han skal dø! Kan jeg lige få en herop? Kan jeg få nå det her? Så er der også en ged efter mig. Fix. Geden er nokket. Så er man ramt 100. Nej, hvad mener de? Åh, oh, nej, nice, tak. Han er nok. No skin, tror jeg har. Det er no skin. Woo! Stakkelskid. Kønne har et svært. Jeg har et svært. Hvor er de henne? Der er flere Trump. Kan du bare chop Trump ned, please? Jo. Ting. Ting. Hvad er mere der? Ting. Han er helt oppe, eller hvad? Ryger det ikke nu? Hold op. Han er der. Han er nu. Jeg ved lige, hvordan de ikke. Abdallah. What the hell, man? Hvad? Du kan ikke sige sådan nogle ting! Ej, jeg blev rundtikket af dig. Kig op med scoreboard. Fuck! Hvordan er jeg ikke død? Hvordan er jeg ikke død? Okay. Han er først på vej op mod dig. Shit, han har meget liv. Fuck, han har meget liv. Han er nok. Den skal du. Så har du. En over dig, når jeg kan nævne det. Åh, oh, shit. Han er nok. Åh, jeg er den low. Åh, oh, shit. Den ene nokket. Nice. Den anden blingede. Nice. Fucking maskering. Åh, shit. Hvad tror jeg? Ja, jeg skal lige have noget liv. Så er der to mand. Åh, han heavy sniper med mig. Fuck. Åh, du missede. Du tis. Kom. Try me. Tag ham heavy først. Ja, han er nok. Fuck. Hvor er hans venner? Han er der. Åh, han får det. Ding. På bord. Lige ved siden af mig. Han er super fint. Ah. Han kigger rundt på mig. Han kigger rigtig rundt på mig. Åh, han. Han sveder, der ikke kommer ind. Kom man til. Han er nok. Ting, ting, ting. Det er endnu en sveder. Det er en venter. Hvad går det? Ja. Ej, det er ulækkert. Ej. Nå er jeg nede. Åh, du er ukendt. Ret over ham. Der er du. Jeg glider muligvis. Det er det, du vil. Holy fuck. Shit. Det gjorde jeg. Jeg børster også ham her. Det er godt. Shit. Åh, shit. Åh, shit. Åh, shit. Ej, jeg kan ikke nå. Der er IC. Jeg har ramt 100. Say hello to my little friend. Han er død. Bang! Står lige fra vandet. Det er sgu heldigt. Det sagde bare kadunk. Jeg kommer hjælp for dig. Er det et, ikke så svært det der? Ud over mappet. Jeg vil ikke med. Jeg vil ikke. Der er masser af svær i fail, ser du der. Ja, der er også et team, vi har væk om opdagen. Næste år.
Men jeg skal aldrig med på den her hjemme. Er folk her? Jeg skal med på den. Hvad laver de? Ej, jeg vil med. En nok. Femte. Ikke hvad han laver. Køen har han bare i gang med at vise ham, når han ikke gør det. Jeg ved ikke hvad han laver. Ja ja. Kom her. Osh, what a blade. Nej, han våbte dem. Er en nok over noget øst? Hvad lavede de? De var AFK. De havde et godt liv. Det må man sige. Det her er rent faktisk tøjt. Nogle af der har nogle... Er en nok? Jeg har 30. Kan jeg rolle? Jeg har to skud tilbage. Ja, jeg splitter. Nice. Han er død. Han er ikke mere skjold. Bloom. Uff, et svær. Åh, jo, det skal han. Sing. Åh. Ja, det går nok. Og rammer det dag. Han er ikke han nok. Med et tror han der. Han er svær. Han er nok farlig ham her. Han er skjort. Ding. Nice. Ham yder sig ikke noget shit. En nok her. Åh, oh, fuck, ringen til mig. Han er også nok. Ja, skal lige. Han er død. Han banan putter mig svær. Jeg har ikke noget. Han rammer mig til mit skid. Han er også tænkt. Åh, for. Ja, han er. Åh, shit.